Hey guys, i søndag skulle jeg hen og hente min søster i København, efter ikke at have set hende i 3 uger, og det eneste tidspunkt, vi ellers nogensinde har været så lang tid væk fra hinanden, var altså da hun boede 2 måneder i Spanien for et par år siden. Men den her gang havde hun altså bare været ude at rejse med sin kæreste, og de var landet i Københavns Lufthavn aftenen før, så derfor havde mig og min mor lige tilbudt at hente dem for at gøre det lidt nemmere. Og efter en meget lang tur ankom vi endelig til København, hvor vi fik samlet min søster og hendes kæreste op ved deres hotel, og derfra skulle vi egentlig bare videre, da vi gerne ville ud og shoppe lidt. Jeg fik også lige købt noget iskaffe og matcha til os, men nu har jeg desværre fundet ud af, at Lavkagehusets matcha åbenbart ikke er vegansk, hvilket er virkelig nederen, da det klart er en af mine yndlings. Men derfra tog vi egentlig bare ind mod Indre By for at shoppe lidt, og med det mener jeg klart, at det var min søster, der shoppede mest, for vi andre vi var lidt trætte og sultne, så da hun endelig var færdig, blev det altså tid til, at vi skulle have noget at spise. Vi endte med at finde et spot tæt på, hvor bilen var parkeret, og det her det er også præcis det område, jeg boede i, da jeg brugte en sommer i København for et par år siden, så det var virkelig sjovt og hyggeligt at være tilbage. Derfra skulle vi egentlig bare tilbage mod Aarhus, og vi havde heldigvis parkeret et sted, hvor bilen kunne få noget strøm imens, hvilket var virkelig dejligt, og derfra brugte vi egentlig bare resten af aftenen på at køre hjem igen.